Ja, så har vi det næste maleri her, det tredje i serien, og jeg vil lige sige, at serien er malet på Filippinerne, i Cebu på Filippinerne, hvor jeg har et atelier. Og jeg kan lige så godt sige, at det her maleri, det voldte mig utrolig mange problemer. Jeg kunne ikke blive færdig med det, jeg kunne ikke få hul på det, og jeg synes stadigvæk, at det ikke lever helt op til standarden. Nu har jeg taget det med alligevel, og det handler om at blive gammel. Det er ligesom om, at da jeg sagde gammel, så rykkede maleriet sig. Det brød jeg heller ikke over, at jeg kan blive gammel. Men sådan er det jo, og vi skal jo være glade for, at vi blev født, og vi skal jo også være glade over, at vi bliver gamle. Og det at blive gammel og dø en gang, det er jo naturens orden, og det er bare den stillstand, vi kom fra, og vi skal hen til. Men det er jo svært at kunne erkende det, og der er hver normal menneske, der vil stille sig nogle spørgsmål omkring livet og døde. Det er, hvad det her handler om. Og I kan måske se det, eller I kan ikke se det. Det er op til jer. Sådan er det. Det er mine intentioner med det.